Vi har kun én chance, så vi regner altså ikke med. Vi holder os til to. Ja, han bliver jo 2. Ja, det er først november. Så Herning har ikke mulighed for det, men han har det. Jamen, det er en teori, det godt. Jeg ved ikke, om det er helt det. Jeg gider ikke, om det er helt det. Altså, man ikke rigtig er vist for stor. Jo, det er det. Men jeg kunne da egentlig godt lide at holde mig der. Det er rigtig hyggeligt ikke at være i den. Og så, når man så kommer ind. Man skal nyde det, indtil man får det sidste sæson. Nå, men jeg tror ikke, han får det også. Det gør han. Og det ville Eddie også have fået, hvis han gad på. Og han har en tante mere i USA. Nå ja, men hvis jeg bliver tæller sådan til ham, så er Svend ikke kraftigt med ham. Jeg er også brand champion. Ja, ja. Så har Svend ikke kraftigt med Australien. Jeg har en træ. Hvad er det? Hvad går det ud på? Det betyder bare, så vinder, har du vundet nogle flere ud. Ja, de er blevet, hvad hedder det, gruppevinder. Det er en vis antal gruppevinder. Og det skal være vinder, det er bare på sengen af gruppen? Ja. Jeg tror, Ungarn har også en. Altså selv hvis jeg vil lade, skal du samle 100 point. Altså til Australisk tempel, ikke? Så du samle 100 point. Så bliver de så tempel. Men er det en vinder? Hold op. Ja. Ja, det er ikke dårligt. Sender du videre? Så har det. Det har vi også. Det er noget bare at det er du her. Og nu er her. Ja. Han har en gang. Han nåede lige. Han nåede de ting sidste. Ja. Det er sådan, vi har med sparket. Det er sådan, vi har med sparket. Åh, så. Jeg tror, det er en plan. Ja, det var det, kunne få. Så bliver han anden vinder på, var det Måløv, der var i april? Ja. Så bliver han anden vinder begge dage. Og så mangler vi VSS. Der mangler et. Ja, VSS. Mangler han. Så VVS. Nå, VVS. Ja, VSS. Whatever. Men det kunne få en penge. Men det er fordi, de kun gider ud til ikke i dag. Det sagde jeg til dem, det kan jeg ikke. Altså, hvis I skal kunne give udsat. Men det var godt med så få udstillinger, men man har tre særlige. Han har tre særlige afkom i år. Men hvor mange ja, sætter har Svend? Og så har han ikke kendt. Hvor mange afkom har Svend? Er der ikke også et eller andet? Jo, men det er på året. Det skal være forskellige valgene, fordi at... Men det er ikke bare antal sætter, du får i valg? Nej, det er antal valge, der får sætter. Så jeg har Emilie, der har fået sætter. Og så har jeg... Sparsen, det tæller kun for året. Og så har jeg den, der bliver champion, Erik. Der skal simpelthen knude på, og hun har trøffet. I år. Ja, og så har hun kun, for vi har også et Det er godt spændende, hvis der er mange. Ja. Jamen, jeg har ikke flere valg. Frederik er jo død, så han kan ikke bruge det. Han kan ikke bruge det. Jeg gør bare det, at Peter har været nødt til at købe dem. Yes. Han blev også sidste år. Da jeg havde min to år i traktik, så er der jo Thank you.
Thank you.